Velkommen til Floden. En guided meditation til at give slip på det, der fylder. Måske har du en partner, der har nogle udfordringer med. Måske har du følelser og tanker i dig, som nogle gange overtager styringen. Du bryder dig ikke om dem. Måske er der skamfuldhed eller vrede, som sitter i din krop. Uanset hvad det måtte være for dig, så er det her en mulighed for at kunne give lidt mere slip på det. Og ændre det fra at styre, hvordan du har det, til faktisk at kunne være med det og rumme det, så det ikke længere på samme måde påvirker, hvordan du føler, du trives og hvor glad du er. Start med at sætte dig godt til rette på en stol eller sofa, eller hvor du nu synes, det er også okay at ligge ned. Sæt dig godt til rette. Ingen krydsede lemmer. Slap af i skuldrene, slap af i maven, forholdsvis rank i ryggen, slap af i ansigtet. Undervejs vil du måske opleve nogle følelser, der dukker op, og nogle tanker. De skal ikke være anderledes, end de er, de skal ikke gå væk, de må gerne være der. Det vigtigste er, at du rent faktisk forsøger at acceptere, at de er der, uanset hvordan de ellers påvirker dig. Observer dem og accepter dem, nysgerrig på dig selv, ikke dømmende. Blot sid med dem og lyt så til guidningen. Start med at trække vejret dybt ind. Og giv slip. Træk vejret dybt ind. Og pust ud. Træk vejret dybt ind. Og pust ud. Træk vejret dybt ind. Og pust ud. Sidste gang, træk vejret dybt ind. Og giv slip. Sid nu blot med dit åndedræt. Føl det i dets helt egen rytme, uanset hvordan det er, så er du blot observerende og acceptørende, ikke dømmende. Slap af i ansigtet, slap af i skuldrene, slap af i maven. Mærk åndedrættet i maven, der bevæger sig, eller brystkassen, der hæver og sænker sig, eller luften, der strømmer gennem næse eller mund. Træk vejret, som nu det engang er. Mærk, hvordan der er i dine fødder, dine ben, baller og lår, ryg, skulderblade, mave, brystkasse, skuldre og arme, hænder og fingre, hals og nakke og hoved. Hvordan er der lige nu i din krop? Træk vejret med fornemmelserne. Uanset hvordan det er, så er det sådan, det er. Skal ikke være anderledes. Træk vejret med fornemmelserne. Og tillad dig selv at genkalde det, du synes, der fylder hos dig. Det, du har svært ved at slippe, og det, der nogle gange tager lidt fusen fra dig. Tillad dig selv for en kort stund bare at lade det være. Mærk det i kroppen. Mærk følelserne. Hvor sidder det henne? Måske bevæger det sig. Måske samler det sig som en knude. Eller en bevægelse, der sidder op i brystkassen eller i maven. Træk vejret med de fysiske fornemmelser. Læg mærke til billederne. Tillad dig selv at se det, der er, uanset hvad det gør ved dig. Bare se det som billeder. Det skal ikke gå væk. Det må faktisk gerne være der. Du kan ikke undgå, at det kommer. Forsøg, om du kan sidde lige nu og bare rumme.
turde mærke det, der er. Mærk, hvad det gør ved dig. Træk vejret med det. Bare sid med det. Og mens du sidder her og mærker, hvordan det er i kroppen, hvordan det fylder, hvordan det hober sig op, uden at få det til at være anderledes, bare sid og mærk, hvordan det føles, hvor det sidder i kroppen, så forestiller du dig, at du tager hvert eneste billede, hver følelse, en af gangen. Og putter det ned i dit hjerte, også selvom det gør lidt ondt. Mærk hvordan, at hver gang du putter et billede eller en tanke eller en følelse ned i dit hjerte, så bliver det til en del af dig. Det hele kommer fra dig, og det er en del af dig. Søg om du kan integrere det igen. Det betyder ikke, at det er en fuld accept eller negligering af, hvad der er sket og hvordan det er for dig. Men det er jo en del af dig. Både forurettetheden, frustrationen, vreden, sorgen, ensomheden. Put det ned i dit hjerte. Træk vejret med det. Og måske begynder du nu at kunne se, at jo mere du putter ned, jo mere vil det forme sig som en del af din brystkasse. Måske bliver alle de her tanker og følelser til en stor kugle, ligner en papirsbold, eller måske bliver det til en firkant. Måske har det en farve, en følelse, en duft, struktur. Uanset hvordan det er, så se det som, mærk det som, hvad det nogle gange er for dig. Og lad det være der. Bare sid med det. Og mærk så samtidig lige nu, hvordan det måske snorer lidt i fingrene, snorer i dele af dine celler og din krop. Og mærk, hvordan dine celler rent faktisk giver dig liv. De understøtter dig, har altid gjort det. Dit åndedrag mærker du. Hvordan lungerne hver evig eneste sekund trækker vejret for dig. Fordi du er dig, og fordi du er her. Mærk, hvordan dit hjerte det banker, og altid har gjort det, bare fordi. Hver eneste celle i din krop lever og arbejder for, at du kan være her. Uden at forvente noget igen. Og den taknemmelighed og den vished trækker du også op i dit hjerte, op i din brystkasse. Gør det til en del af det, du mærker. At livet understøtter dig. Træk vejret roligt. Måske et lille lettelsens suk og give slip. Forestil dig nu, at du står i et smukt landskab, mens du trækker vejret og har det her i dig, uden at få det til at gå væk. Det er bare. Forsøg, om du kan rumme det. Forestil dig nu, at der er en flod, der risler ved siden af dig. Venligt og langsomt flyder den bare afsted, ligesom livet. Forestil dig, der er smukt, dejligt blødt græs. Solen den skinner og varmer din krop. Fuglene de kvider måske endda. Der er dejligt der, hvor du er. Mærk, hvordan solen den varmer dig og omfavner dig. Og den forventer ikke noget igen.
Den spørger aldrig jorden, hvad giver du så mig? Den varmer bare. Og mens du står der, så forestil dig, at du tager det her, der er i din brystkasse. Alle de her tanker og følelser, som du har samlet til noget, der giver mening for dig. Og så sender du det ud i floden. Du sender det afsted på vandet, måske på et blad, eller hvad du nu oplever. Kast det ud i floden. Venligt, kærligt og omsorgsfuldt, i taknemmelighed over for livet. Lad du bare floden tage det med sig. Du ser, hvordan det langsomt flyder videre og med og væk, til du til sidst ikke kan se det mere. Træk vejret med fornemmelserne. Og hvis der stadig er noget, så lad de få ting, der dukker op, lad dem også flyde afsted. Send dem ud i floden. Giv slip på dem. Og du kan nærmest forestille dig at mærke, hvordan floden helt af sig selv hiver det ud af dig. Helt naturligt har livet og floden lyst til at sætte det fri fra dig. Og du kan mærke for hver eneste tanke og følelse, der forsvinder. Floden tager det med sig, så bliver du lettere. Det er som om, at du bliver erstattet af kærlighed og en følelse, du holder meget af, der måske endda også påvirker dig. Det er så dejligt at stå her og mærke solen. Du kan mærke, hvordan du bliver mere og mere blottet i den sårbarhed, der er. Til sidst står du der, følelsesmæssigt nøgen. Måske endda med bare fødder mod det bløde græs. Og ser på den her flod, du lytter til, den risler. Trækker vejret roligt. Mærker varmen på din krop. Og nu lægger du dig ned. Mærker det bløde og dejlige græs. Hvordan det krammer dig og omfavner dig. Og holder af dig. Mærk solen, der skinner på din krop. Varmere. Og det er så dejligt at ligge her. Og mærk dig blive fyldt op. Og holdt af. Og hvis der stadig er nogle ting, det må gerne være der. Lad floden tage det. Helt af sig selv. Helt naturligt, ligesom livet. Ligger du bare her. Du bliver passet på. Du mærker, hvordan det snorer, hvordan det varmer og det summer i din krop. Mærker brystkassen. I en accept. En tillid. Træk vejret dybt ind. Og giv slip. Træk vejret dybt ind. Giv slip. Mærk græsset. Mærk dine hænder mod græsset. Mærk ryggen. Mærk kroppen. Og forestil dig nu, at mens du ligger her, at de mennesker eller det menneske, eller hvad det nu måtte være, der også fylder i dit liv, som er en del af det, der har været svært og er svært, de ting og de dele inviterer du nu ind i det her smukke landskab lige ved dig. Se, hvordan det her menneske eller andet væsen bliver lidt ydmygt, budt indenfor. Og ved siden af der ligger den her person så nu. Mærk, hvordan du faktisk godt kan rumme, at vedkommende også har det svært.
Personen har ikke givet slip. Eller måske er det bare et menneske, som du holder af, du ved har brug for, også at føle sig holdt af, og også har det svært nogle gange. Og forestil dig nu, at floden langsomt og kærligt og nænsomt, uundgåeligt, krakelerer overfladen, smuldrer og opløser facaderne, følelserne, som var det en sværm, og langsomt hiver den det med sig, og kærligt og venligt flyder det afsted på floden, væk, tømmer og fylder op med varme, glæde og kærlighed og omsorg i stedet. Og til sidst ligger du der. I ligger der. Roligt. Måske har du endda lyst til at tage vedkommende i hånden, eller gøre noget andet. Gør det, du føler, du har brug for lige nu. Uanset hvad det er. Det, du længe har haft brug for. Sig det, der skal siges. Gør det, der skal gøres. Nu har du chancen. Og se modparten respondere, som du godt kunne tænke dig det. Der kommer de rigtige svar. Den måde, kropssproget, det du lige præcis har brug for, det er det, du får lige nu. Det er bare dig. Og mærk, hvordan det føles. Se det ske, som du godt kunne have lyst til, det skulle være. Det, du har brug for. Og det er så dejligt. I tilliden og omsorgen og sårbarheden at være her. Og det, der forløses lige nu i dig og mellem dig og dem, der er der, lad du også floden omfavne. Fuglene kvider, solen skinner, varmen er der, der er vindstille. Græsset mærkes blødt og krammer og varmer. Og når du føler, du er klar, så ser du også det her menneske eller modpar træde ud i vandet og lad floden sende vedkommende afsted. Der er ikke nogen, der drukner. Det er bare en helt frivillig og venlig måde at lade sig rive med. Og give nu slip. Accepterende. Lad livet flyde, som livet har brug for. Og nu er du der. Mærk, hvordan du står alene, fyldt op. Måske med en sorg, men også en kærlighed og en taknemmelighed. Og en vished om, at alting er, som det skal være, og at alting løser sig. Og det er så dejligt. Mærk åndedrættet. Mærk livet i kroppen. Snoren. Summen. Mærk brystkassen. Mærk dit hjerte. Mærk nu hele kroppen. Mærk, hvordan det summer. Uanset hvad der er, så er det sådan, det er. Træk vejret med fornemmelserne. Og lad dig fylde op af liv. Lad dig fylde op af det, du har brug for. Og mærk, hvordan din krop og dine celler, de understøtter det liv, der er i dig. Og de vil dig gerne. Træk vejret dybt ind. Og giv slip. Træk vejret dybt ind. Og giv slip. Træk vejret dybt ind. Og giv slip. Slap af i ansigtet, slap af i kroppen. Slap af i maven, brystkassen, skuldrene.
Lad åndedrættet finde sit helt eget leje. Føl det blot. Mærk hele kroppen. Og lad nu det her landskab, du er i, langsomt fortone sig. Lad det ændre sig. Venligt siger du farvel til det. Mærker åndedrættet. Forestiller dig i det tempo, du er klar til det, det rum, du er i. Forestil dig, hvordan der ser ud. Mærk fødderne mod underlaget. Baller og lår mod underlaget. Måske ryggen mod underlaget. Mærk der, hvor du sidder. Mærk hele kroppen. Slap af i ansigtet. Forestil dig, hvor du er. Og langsomt, når du føler, du er klar, så forestiller du dig, at du vender tilbage til den dag, du er i. Og du bringer med dig en lethed, en vished. Og lad det bundfælde sig. Lad det være, som det er, uden at gøre noget ved det. Lige nu er du bare med det, der er, som det er. Observerende. Accepterende. Og mens du sidder her, kan det være en idé at blive siddende efter meditationen og bare sidde et øjeblik. Måske har du bare mest lyst til at være her. Uden at gøre noget, uden at sige noget. Sid bare med det, der er. Og lad dig langsomt hele op igen. Lige nu er du her.